volden, og vi ved ikke, eller hun har været, og vi ved ikke, hvordan det er mange år siden. Vi ved ikke, hvordan hun kommer over ud, anden at hun var over med i en regning med mig. Ej, jeg bliver altså nervøs. Altså, hun laver den momentvis. Ja. Der er det, Saskia. God ben. Kig. Husk ryg. Sidder og pakker støvlerne ind her. Det er heldigvis veldokumenteret nu. Nå,